Den fantastiske bus er en fantastisk bog. Den er skrevet og tegnet af Jens Martin Strid og handler om Timo. Timo han er syg. Han bor i en superkapitalistisk asiatisk storby, og han er blevet syg af den dårlige luft og af forureningen. Så sammen med hans venner, der er han nødt til at bygge et stort fartøj, som kan hjælpe dem ud af storbyen på jagt efter en mytisk safranplante, som skal helbrede lille Timo. Hovedpersonerne i bogen er ikke mennesker, men dyr med menneskelige træk. Og de tager afsted på en farefuld færd. Der er hele tiden onde kræfter, som forsøger at komme dem til livs, men det lykkes dem hver gang at undslippe i aller sidste øjeblik. Denne bog handler om klimaproblemer og om den langsomme ødelæggelse af vores klode. Det er svært at blive sur på en bog, der har haft en sådan succes som den her bog, for den er simpelthen blevet revet væk fra boghandlernes hylder og har også fået boghandlernes illustratorpris. Jeg blev rigtig opløftet af at læse denne bog, selvom den handler om sygdom og ødelæggelse og blind økonomisk vækst. Den foregår blandt andet i en verden, som allerede er ramt af det, som vi alle sammen frygter, nemlig atomkrigen. Og hvorfor blev jeg så opløftet? Jo, det blev jeg, fordi vores venner de har den her ukuelige tro og bliver ved med at kæmpe for det, som de tror på. Og det synes jeg også er et rigtig godt budskab at formidle til netop børn. Bogen henvender sig til børn, men sandelig også til voksne. Jens Martin Strids tegninger er bare vidunderlige. De er fyldt med detaljer, som man kan dvæle ved og også vende tilbage til igen og igen. Derfor har bogen jo også en størrelse, der gør, at den simpelthen ikke passer i boghylden. Den er beregnet til at ligge på bordet, så man kan tage den frem igen og igen og hele tiden opdage noget nyt ved bogen. Den fantastiske bus er et ypperligt eksempel på børnelitteratur, når det er allerbedst. Budskabet er nemlig, at fantasien og troen må vi aldrig opgive. Summa summarum, både børn og voksne får noget ud af denne bog, og det er grunden til, at jeg har valgt den.